Hej Lars. Tusind tak, fordi du vil være med i vores podcast Open Talks, hvor vi jo snakker om rekruttering og hvordan rekruttering kan tænkes anderledes. Ja, det har jeg glædet mig til. Vi er meget glade for endelig at have fået lov til at få dig med. Og jeg kunne egentlig godt tænke mig, at du lige starter med at give en kort introduktion af dig selv til de få mennesker, der er tilbage i Danmark, der ikke helt ved, hvem du er. Ja, jeg er i dag iværksætter, og det har faktisk været de sidste 25 år, hvor jeg har været med til at starte cirka en virksomhed om året. Og jeg kan prale med, at jeg har haft nogle af de mest spektakulære fiaskoer, men jeg har faktisk også haft cirka 10 rigtig gode virksomheder. Og den virksomhed, som jeg er mest involveret i og optaget af i øjeblikket, er Open Recruit. Og derfor er jeg selvfølgelig særlig glad for, at I har syntes, at det var tiden værd at invitere mig til sådan en samtale. Jeg er egentlig matematiker, og det vil sige, at jeg har ingen relevant uddannelse. Og da jeg første gang blev direktør, der havde jeg ingen relevant lederuddannelse på papiret. Og sådan er det faktisk gået. Jeg er blevet finansdirektør i en børsnoteret virksomhed, Radiometer AS, uden at have en økonomisk uddannelse. Så jeg er eksempel på en person, der stort set hver gang man har lavet en objektiv vurdering af, om jeg kunne klare et job, så er jeg blevet fravalgt. Og alligevel er der nogen, der har troet på mig. Og det er noget af det, jeg tror, vi skal tale om her. Jamen, det synes jeg lyder meget, meget interessant, og om ikke andet meget aktuelt. Men lad os prøve at starte et sted. Du er jo samfundsdebattør, du forholder dig til situationen, som den er. Og når vi kigger ind i rekruttering, hvad er så udfordringen i dag med rekruttering? Jeg er virkelig træt af, at jeg synes, vi har et arbejdsmarked, der fungerer dårligt. Og det, jeg vil kalde det faktisk et lukket arbejdsmarked. Selvfølgelig er det åbent for nogen, der er jo op imod 1 million personer, der skifter jobs hvert år, så selvfølgelig er det jo ikke helt lukket. Men det er unødvendigt lukket for en bestemt gruppe af mennesker, som jo er meget omfattende. Og det er folk, der har en usædvanlig baggrund. Det er folk, det er minoriteter, det kan være kvinder, det er folk, der er ældre, ligesom jeg. Jeg er 77, det er jo 15 år siden, at jeg overhovedet ikke... Ingen ville overveje mig til noget som helst, og alligevel er jeg mere erhvervsaktiv, end jeg nogensinde har været. Så der er en hel masse mennesker, unge, gamle, tykke, tynde, etniske minoriteter, kvinder, alle mulige, og kvinder, jeg mener jo ikke, at kvinder er en minoritet, men det her gælder faktisk desværre også kvinder, som det her arbejdsmarked er relativt lukket overfor. Og det er, synes jeg, et kæmpestort problem. Og det vil jeg gerne være med til at ændre. Og jeg er jo også politisk aktiv, men der er ikke noget som helst at gøre i det politiske system for at få det her ændret. Man er nødt til at gå en anden vej, og jeg tror, at den allerbedste vej, det er, at virksomhederne starter med at gøre noget på en anden måde, og den rolle, jeg håber, jeg kan få og har, det er, at jeg kan hjælpe virksomheden til at gøre det let at gøre tingene på en anden måde. Og det er i princippet at komme fra et lukket arbejdsmarked til et åbent arbejdsmarked ved at rekruttere åbent i stedet for at rekruttere lukket. Nu nævner du, at virksomhederne har et ansvar i forhold til at gennemføre den her ændring, og det er ikke noget, der skal komme fra en politisk side. Gælder det her alle brancher og vertikaler? Er det alle virksomheder, der skal tænke rekruttering anderledes, eller er der nogen, der ligesom skal blive i den her gamle måde at rekruttere på, som du snakker om? Det ansvar, vi taler om, det tror jeg, alle har. Men når man nu sidder som HR-person eller som leder og siger, nu er der endnu et ansvar, vi skal påtage os, så vil jeg sige, lad være med at se på det på den måde. Se i stedet for på det som en mulighed. Det her, det er muligheden for at finde nogle medarbejdere, der er betydeligt bedre end dem, konkurrenten finder med lukket rekruttering. Dem kan man finde ved hjælp af åben rekruttering. Så det her er meget mere en mulighed, end at leve op til et ansvar. Og hvad mener du helt præcist, når du siger lukket og åben rekruttering? Kan vi ikke lige få en uddybning af det? Jeg tror, man skal tilbage til industrisamfundet. Og industrisamfundet, det startede jo her i Danmark omkring 1850, og så kan man sige, det sluttede måske i 90'erne. Der gik man fra, at man havde industrisamfund til videnssamfund. Og i industrisamfundet, der er nogle ting, der er karakteristisk for det. Og den vigtigste er, at jobs er gennemgående meget veldefinerede.
et job hører til i en eller anden kasse i en organisation, eller på en plads ved et samlebånd, der er jobbet veldefineret. Det er klart, hvad det er, personen skal lave. Det er klart, hvilke kvalifikationer og hvilken erfaring personen skal have. Og derfor så valgte man dengang en rekrutteringsform, der var lukket på den måde. Det var en bunden opgave at finde den person, der matchede lige præcis det der bedst muligt. Og lukket rekruttering, det er altså det, at man laver en meget præcis jobbeskrivelse, hvor man prøver at beskrive, hvilken person, der fitter bedst i den kasse, man nu altså har. Man laver en meget præcis jobbeskrivelse. Og på baggrund af den jobbeskrivelse, så annoncerer man jo på den måde. I begyndelsen var det i avisen, og nu er det jo så på nettet. Man annoncerer den der jobbeskrivelse med det formål at tiltrække præcis den person, man er ude efter, og frastøde alle mulige andre. Ud med dem, fordi de er bare irrelevant støj, og HR-afdelinger og lederne spilder tid på den. Nej, lukket rekruttering, det er den opgave, den proces, der skal til for at finde lige præcis den rigtige person, der matcher lige præcis den jobbeskrivelse, man har lavet bedst muligt. Og må jeg spørge her? Man kan vel forestille sig, når du beskriver det på den måde, at der jo heller ikke er nogen udvikling i forventningerne til rollen. Den er vel... Ja, den er veldefineret. Ja, og det vil den vel forblive at være i årevis. Ja, men det var jo hele konceptet med, at man ansatte folk for livstid, og at man uddelte fortjenstmedaljer, endda dronningen, kongen, uddeler fortjenstmedalje til folk, der har været 40 år i det samme virksomhed. At det er jo og tillykke med det, vi lader os endelig fortsætte med det, hvis der er nogen, der bliver glad for at få dem. Men det er jo i virkeligheden en absurd tankegang her i det 21. århundrede. Så det er altså et stabilt job i stabile omgivelser med bestemte kvalifikationer, man søger, og derfor er det en lukket proces. Og den lukkede proces, der skal jo være et kriterium for, at man kan udvælge. Og der valgte man så dengang den motiverede ansøgning bilagt et CV eller en dataliste, som sagde præcis, hvor man havde været ansat og hvilke funktioner man havde haft. Og det var faktisk en udmærket baggrund, et godt grundlag for, at en HR-person eller en leder kunne sidde og gå de der igennem og sige, at den der person har jo lige præcis arbejdet med det samme tidligere, så vedkommende, hvis ellers han eller hun er fornuftig, så kan vi tale med vedkommende. Så den proces gav virkelig, virkelig god mening. Og hele mindsetet om rekruttering er i virkeligheden bygget på præcis den tankegang. Og det sker mange steder i vores samfund, at et mindset ligesom overlever meget længere, end der i virkeligheden er grundlag for det. Og her er et meget fint eksempel på det. Fordi grundlaget for det der mindset, det eksisterer jo ikke mere. De jobs, som vi rekrutterer folk til i dag, de er jo ikke veldefinerede. Hvis de endelig er så veldefinerede, og man kan beskrive det meget præcist, så er jeg ret sikker på, at sandsynligheden for, at AI overtager det job inden for de næste 5 år, den er meget høj. Så man skal jo ikke rekruttere folk til jobs, som AI er i gang med at overtage. Den dur ikke. Så derfor så kan man sige, at dagens virkelighed er, at jobs ændrer sig. Dagens virkelighed er, at job er bredere end bare at udføre en bestemt næsten maskinel funktion. Og derfor skal man se efter personer med bredere kompetencer. Og de der personer, dem skal man jo ikke skræmme væk ved en meget præcis jobdefinition. Så i stedet for at lave et præcist jobopslag, som man gør i lukket rekruttering, så laver man i åben rekruttering en jobinvitation. Og hvor 80% af vægten i det præcise lukkede jobopslag er på jobopgaverne og kvalifikationerne, erfaringen og uddannelsen osv., så er 80% af indholdet af en jobinvitation faktisk, hvad det er for en virksomhed, og hvad for det, som man gerne vil have folk til, hvilken kultur de har, hvilken grøn profil de har, hvilken planer de har, hvilken vision de har, og hvordan de vil gerne fungere som arbejdssted, og alle de der ting. Det er faktisk 80% af det. De 20%, som i lukket rekruttering var, hvad er det for en virksomhed, vi taler om, i åben rekruttering, så er de 20%, hvad er det egentlig, vi taler om? Er det internationalt salg? Er det softwareudvikling? Er det produktionsplanlægning? Eller hvad der taler om? Det er de 20%. Og grunden til, at der ikke er brug for at bruge flere kræfter på det er, at de kvalificerede kandidater ved udmærket, hvad det der job drejer sig om. Så det behøver man slet ikke skrive. Så
det er den store forskel i, hvordan åben og lukket rekruttering starter. Når man så ser på processen, så er det sådan, i lukket rekruttering, der er der kun nogle få, der kommer til samtale. I åben rekruttering kommer alle til samtale. Det kan man selvfølgelig ikke overkomme og gøre manuelt, men derfor gør man det digitalt. Og det vil sige, at hvis man ser sådan en jobinvitation og siger, at det der lyder sørme spændende, det kan jeg da godt tænke mig at høre mere om, så trykker man eller scanner en bestemt QR-kode eller gør noget andet, og så kommer man direkte ind i et digitalt interview. Og det interview er selvfølgelig et intelligent interview, hvor systemet stiller en nogle spørgsmål, som er beregnet til at afklare, om det er sandsynligt, at den person er værd at gå videre med. Og værd betyder, at det selvfølgelig er værd for virksomheden, men det er også værd for personen at bruge flere kræfter på det. Så man skal jo ikke spilde folks tid på en person, som med stor sandsynlighed ikke passer ind i den virksomhed, man taler om. Det er ret interessant, fordi man oplever jo, at de dygtige kandidater, de kvalificerede kandidater, og i virkeligheden de kandidater, man gerne vil have, oftest allerede er i et job, som de er glade for. Virksomheder investerer også endnu mere i at skabe arbejdspladser, som folk har lyst til at blive i, fordi det er så dyrt at rekruttere. Det er okkersdyrt at rekruttere, og man investerer endnu mere i at forstå, hvordan man kan bibeholde sine medarbejdere så lang tid som muligt. Så jeg forstår også, at du snakker ind i, at der her er muligheder rent faktisk for at gøre sig attraktiv over for potentielle kandidater, som egentlig overhovedet ikke havde overvejet at skulle skifte job. Er det korrekt? Ja, jeg har faktisk det billede, at man sidder i S-toget eller metroen på vej til sit arbejde, og så ser man, der var en interessant jobinvitation fra Grundfos måske, og så siger man, at Grundfos, det er en god virksomhed, de har en grøn profil, og de er globale og alt muligt andet, og nu skal de have folk til internationalt salg. Så tænker jeg på, at jeg er godt nok i internationalt salg noget andet i dag, men jeg siger, det kunne altså egentlig være interessant at prøve at se lidt nærmere på det, og det kan man da gøre anonymt. Så jeg klikker på den her QR-kode, mens jeg er i metroen, så tager jeg et digitalt interview, og så får jeg faktisk med det samme en tilbagemelding, der siger, at ved du hvad, der er altså noget, der tyder på, at du er ikke god nok til engelsk, og man kan altså ikke have det her job, hvis man er meget god til engelsk. Så hvis du er stadig interesseret, så skal du altså lige sørge for at blive noget bedre til engelsk, inden du går videre her. Det kan også være, at man får en anden tilbagemelding, som er, hold da op, det er en interessant baggrund, du har, og ved du hvad, her i eftermiddag, der har vi nogle timeslots, og du kan bare klikke, hvilken en af dem, du har tid til at tage et rigtigt interview med en rigtig person. Et online face-to-face interview. Og det vil sige, om morgenen har man slet ikke tænkt sig, at man skulle overhovedet kigge på et nyt job. Om eftermiddagen, så er man i jobsamtale. Det er virkelig fornyelse, det her. Og det kan så godt være, at det der job i Grundfos er man alligevel ikke interesseret i, og så videre, og så er den historie slut. Men det kan altså også godt være, at man allerede er i proces samme dag. Og det er en kæmpe fordel for alle parter. Det er jo en fordel for personen, at han eller hun med en meget, meget lille tidsmæssig investering pludselig er i en proces for et spændende job som i Grundfos. Men det er jo altså også en enorm fordel for virksomheden, fordi den når meget, meget bredere ud. Ham eller hende i S-tog eller i metroen vil jo aldrig have responderet på en stillingsannonce, men pludselig er man altså allerede i proces med vedkommende. Den største fordel er måske, at processen er så hurtig. Fordi hvis det nu er en person, som sådan set overvejer at søge job, måske handler hun allerede søgt et job hos konkurrenten, men heldigvis for Grundfos, der sidder man jo hos konkurrenten der og bruger 4 til 6 uger på at gennemgå alle de her ansøgninger og finde ud af, hvem der skal indkaldes til samtaler, få planlagt i kalenderen, hvornår man kan og alt muligt halløj. Allerede, og man søgte godt af stillingen hos konkurrenten i går, ikke? Men allerede i dag, så er man i proces, og det vil sige, at Grundfos, hvis det nu er dem, vi taler om, de får faktisk 4 til 6 ugers forspring. De kan nemt afslutte den her proces, før den der kandidat bliver indkaldt til samtale. Og det er altså en kæmpe stor fordel.
Jeg bliver nødt til at forstå det her med, at man kan sidde i... Jeg synes, billedet for sig, det bliver du nødt til lige at uddybe. Man sidder i metroen. Normalvis, hvis man skal ansøge et job på den lukkede facon, så vil jeg jo gøre mig umage med mit CV. Jeg vil jo være nødt til at opdatere det. Jeg vil bruge tid på en motiveret ansøgning, og måske vil jeg i virkeligheden ikke gøre det. Jeg vil nok bruge noget ChatGPT for den skrevet, hvis jeg skal være ærlig. Men det behøver jeg ikke at gøre her, eller hvordan? Nej, det behøver man faktisk ikke at gøre her, og det er fordi, der er nogen, og lad os nu sige, det er hos den virksomhed, det kunne være Grundfos, det kunne være en anden virksomhed. Hos den virksomhed er der nogen, der har tænkt på, hvad det er for en kategori af personer, vi gerne vil finde. Og det kan jo selvfølgelig være folk, der er fagligt dygtige. Det kan også være folk, der deler det værdisæt, som virksomheden nu har. Det kan være folk, der har en mental fleksibilitet ved, at de laver mange andre ting end lige netop deres jobs. Det kan være folk, der måske har en ledererfaring ude fra civilsamfundet. Det kan være alle mulige folk. Og virksomheden vælger nogle spørgsmål, og det kan virksomheden jo godt få hjælp til, for der er nogle standard spørgerammer, som man kan tage udgangspunkt i, men virksomheden vælger intelligent nogle spørgsmål, som meget hurtigt vil afklare, om der er høj sandsynlighed for, at den person er interessant. Og der skal ikke ret mange spørgsmål til. 10 spørgsmål, 10 minutter, så tror jeg, at man har et meget sikkert grundlag for at vurdere. Man skal jo ikke vurdere, om personen skal have jobbet. Man skal vurdere, om det er relevant for personen og for virksomheden at tale sammen. Og der kan man sige, at virksomheden har gjort et forarbejde, der gør, at ansøgeren eller kandidaten behøver faktisk ikke at lave hele det arbejde. Og der må man jo så sige, at hele det arbejde er jo altså med fremkomsten af kunstig intelligens og sprogmodellerne, LLM-modellerne, kan jo lave en ansøgning, der er fuldstændig fantastisk, og som slet ikke giver et sandt billede af mig som person. Og det kommer man helt udenom, fordi man bare stiller nogle ganske enkle spørgsmål, som er vel gennemtænkte, og som så kan ved hjælp af en algoritme bruges til at rangordne kandidaterne om, hvem der har en stor sandsynlighed for at være interessante. Og det er en fuldstændig fundamental ændring af rekrutteringsprocessen, både set fra kandidatens side og fra virksomhedens side. Og det er essensen i åben rekruttering. Læg mærke til, at jeg siger, hvem man så ender med at ansætte, det er sådan set ikke spørgsmålet om åben rekruttering. Åben rekruttering leverer listen over, eller dialogen med de bedste kandidater. Og så bruger man så al den viden, man har om, og det kan være test, det kan være alt muligt, al den viden, man har for at finde den rigtige person. Så det er jo ikke sådan, at HR-personens eller lederen sættes ud af kraft, men HR-personen eller lederen får jo en fantastisk genvej til de mest interessante kandidater. Og tilsvarende får de mest interessante kandidater en fantastisk genvej til de mest spændende og relevante jobs for dem. Du nævner også, at når jeg sidder her i bussen, eller i toget og i metroen, og jeg bliver inviteret til den her spørgeramme, og jeg kan svare på spørgsmålene efter bedste evne, at det også kan gøres biasfri. Kan du ikke lige uddybe, hvordan det hænger sammen? Ja, det kan man gøre på den måde, og det mener jeg faktisk, alle virksomheder skal gøre. Altså, man kan jo godt sige, skriv eller sig lige, hvad du hedder. Og jeg hedder Mohammed bin et eller andet halløj, ikke? Og det skal man bare lade være med at spørge om, fordi så ved man jo, at vedkommende er af anden etnisk oprindelse, man ved, at vedkommende er sandsynligvis muslim og så videre. Og dermed kommer alle bias, og vi ved jo, det er jo ikke nogen hemmelighed, at der er bias for alt muligt. Og så derfor, så skal man jo selvfølgelig lade være med at spørge om de ting. Man skal jo heller ikke spørge om, hvornår du fik din eksamen, eller hvornår du er født, fordi så introducerer man jo en potentiel aldersbias. Så i den måde, man udformer sine spørgsmål på, der gør man det sådan, at de handler om, hvad det er for nogle kvalifikationer og egenskaber, folk skal have, som man tror vil være rigtig gode til jobbet.
og så lader man simpelthen være med overhovedet at berøre emner, herunder alder, køn, seksuel orientering, eller hvad der er tale om. Man berører overhovedet ikke emner, som kunne danne grundlag for en usaglig bias. Altså, jeg hedder Mihalis Teropoulos, og jeg skal da love for, at det lyder tiltrækkende for sådan en som mig, ikke at blive sorteret fra, fordi navne har jo konnotationer og associationer til alt muligt. Vi er jo som mennesker. Ja. Har vi jo en vis grad af bias i os helt naturligt, så det er jo meget behageligt at vide, at det rent faktisk kan styres meget mere fair. Ja, og der skal du faktisk være opmærksom på, at det der at lave en biasfri rekruttering, det er faktisk noget, man har arbejdet med i ganske mange år. Ja. Og man bruger ordet blind rekruttering om det, hvor man blænder alle aspekter, som kunne danne grundlag for en usaglig bias. Men blind rekruttering er faktisk en meget lille del af åben rekruttering. Åben rekruttering bør være blind, men blind rekruttering behøver bestemt ikke at være åben, for du kan også lave blind rekruttering efter et meget veldefineret job med alle mulige krav om det ene og det andet osv. Så jeg er af den opfattelse, at jeg ser faktisk blind rekruttering som et trin på vejen til åben rekruttering. Ja. Jeg oplever også, at der er gået lidt, jeg vil ikke kalde det inflation, men der er gået lidt, det er blevet lidt forvirrende for folk, om man arbejder med blind rekruttering eller anonym rekruttering. Og når jeg selv har forsøgt at forstå, hvad er det egentlig, jeg forsøger at praktisere, når jeg har ansat medarbejdere, så kan jeg godt se, at jeg kan jo godt opfordre de potentielle kandidater, jeg har søgt efter, til ikke at skulle uploade deres navn, og de skal ikke uploade deres billede og sådan. Men alligevel så har jeg jo stadigvæk et jobopslag, og de skal stadigvæk aktivt søge det job. Så jeg er stadigvæk inde i den lukkede del, det kan jeg godt se. Ja, altså hvis jeg skal... nu er jeg jo matematiker, så jeg kan tillade mig at sætte tal på alt. Altså hvis jeg skulle sige, hvis åben rekruttering er 100, så er blind rekruttering 10. Ja. Og de 10 er bestemt værd at tage med, men ærligt talt, at der er meget langt fra bare at rekruttere blindt til at rekruttere åbent. Fordi åben er en helt anden mindset for rekruttering. Blind rekruttering er en modifikation af et lukket mindset, mens åbent rekruttering er et helt andet mindset. Og derfor vil jeg sige, fint, tillykke med alle jer, der har arbejdet med blind rekruttering, det skal I endelig være glade for. Men ærligt talt, se nu at tage springet til en egentlig ny måde at rekruttere på, som er åben rekruttering. Så fortæl mig, når man som virksomhed står her, vi forestiller os en virksomhed af en sund størrelse, vi har i hvert fald 500 medarbejdere, vi har fordelt dem på afdelinger, vi har mange forskellige ledere, vi forsøger at gennemsyre en ensartet kultur. Alle forandringer tager egentlig tid og skal procesoptimere, så der er sådan et bureaukrati inde hos os. Hvordan skal vi implementere åben rekruttering? Hvad kan vi forvente? Hvordan vil det gøres bedst? Altså, jeg tror, man kunne stille det samme spørgsmål, som at sige, i alle vores afdelinger, i receptionen og alle steder, har vi siddende glødepærer og eventuelt neonrør. Og hvordan skal vi da gå over til LED-lys? Og der vil jeg sige, bare lige skru de der glødepærer ud, skru en LED-lampe ind, og erkend en gang imellem, du har lige valgt en, der er lidt forkert, så køb en, der passer bedre. Det er altså piece of cake at gøre det her. Hvis jeg nu så alligevel skal være lidt imødekommende, så vil jeg sige, det man kan gøre, det er, at man kan jo starte med at tage en jobkategori med et sted, hvor man virkelig har brug for at få fat i de rigtige, og vi har brug for at få fat i dem hurtigt, og få fat i mange af dem, og så videre. Kunne tage en jobkategori. Og så kunne man arbejde der med at sige, hvad er det i virkeligheden, der karakteriserer de medarbejdere, vi allerhelst vil have? Og de skal være open-minded, de skal være service-minded, de skal kunne engelsk, og de skal selvfølgelig have de nødvendige faglige kvalifikationer osv. Men prøv at lave en åben jobinvitation for den kategori. Og tænk lidt på, hvad er det egentlig, de mennesker især vil lægge vægt på i vores virksomhed? Er det yngre mennesker, så lægger sikkert ret meget vægt på en grøn profil.
Er det mennesker, som typisk er børnefamilier, så vil de lægge vægt på vores mulighed for at arbejde hjemme og så videre, så videre. Der er mange ting, som de vil lægge vægt på. Og så på baggrund af det, og med udgangspunkt i nogle af de spørgerammer, der allerede findes, så laver man simpelthen en spørgeramme, og så går man lige ud og annoncerer på en helt anden måde, man normalt ville gøre det. Altså, jeg må indrømme, jeg tror måske man skulle glemme at poste det der job på Jobindex, fordi det får man ikke en pind ud af. Men det man skulle, det var at bruge de sociale medier, så man ved, at den målgruppe ser, og hvor virksomheden også har en profil. Og så skulle man sige, ved du hvad, har du egentlig overvejet at komme med her til den og den kategori af job? Og så vil man blive overrasket over, hvor mange der siger, mange der klikker og siger, nej, men det kunne jeg godt tænke mig at vide mere om. Og så er de allerede i et digitalt interview, og så er I allerede i gang med en ansættelsesproces for dem. Det tror jeg er den måde, man skal komme frem med. Og jeg må sige, at har man prøvet det en gang, så er det meget, meget usandsynligt, at man overhovedet kan forestille sig at gå tilbage til en anden måde at gøre det på. Og så kan man sige, kan man ansætte direktører på den her måde? Så vil jeg sige, ja, det vil være fantastisk. For så vil man i hvert fald have fået fat på sådan nogle skæve eksistenser som mig selv, som i virkeligheden kan noget, som er meget svært at skrive i et CV, men kan noget usædvanligt, og nu skal det jo ikke handle om mig, men jeg har da i hvert fald vist, at jeg kan få succes som leder i meget, meget forskellige virksomheder. Og så jeg mener faktisk det her, hvis man ikke vil starte med eleven, så kan man starte med direktøren. Og I vil blive overrasket, fordi de mennesker, der ser det her, og som vil respondere positivt på den der jobinvitation, det er jo netop folk, der sidder i gode stillinger hos konkurrenten. Og det er det, man drømmer om at få. Så man kan starte lige, hvor man vil. Men start med en eller anden kategori og prøv. Jeg synes, det er meget interessant det her med, at når man skal droppe CV og droppe ansøgning, så bliver man jo også nødt til at droppe ønsket om at kvalificere folk udelukkende baseret på deres meritter. Og kigger mere ind i, hvad er det egentlig for nogle faktiske kompetencer og personligheder, de bringer ind i Jamen, spil. det har du da ret i. Men ærligt talt, altså, jeg medgiver da, at det, man har gjort, det betyder da selvfølgelig noget. Det kan da godt være, altså give en vis prædiktion, en vis indtryk af, hvad man vil kunne gøre. Men hvorfor ikke gå direkte efter, hvad man gerne vil gøre, og hvad man har potentiale til at gøre, i stedet for at gå omvejen af, hvad man gjorde for 10 år siden i en helt anden virksomhed, i en helt anden verden, i en helt anden sammenhæng. Så jeg tror, man skal gå direkte til og prøve at tegne et billede af, hvad kan den person gøre her, og hvad har den person af ressourcer, som ligger ud over de snævre faglige kompetencer, som vi taler om. For det kan ofte være dem, der er afgørende for, om vedkommende bliver en succes. Lars, vi skal desværre til at runde af. Jeg kunne godt tænke mig her til allersidst, at du kommer med en meget sådan konkret anbefaling til det danske samfund i forhold til åben rekruttering. Hvad skal vi gøre i morgen, og hvad skal vi gøre i overmorgen, hvis vi gerne vil implementere åben rekruttering? Det ved jeg ikke, om jeg kan, men jeg mener faktisk noget af det allervigtigste. Alle os, som enten har med HR at gøre, som har med virksomheder at gøre, som har med ledelse at gøre, også som har med offentlig ledelse at gøre, vi skal prøve at tænke på, hvad er det egentlig for nogle organisationer, for nogle virksomheder, vi gerne vil have. Vil vi gerne have nogle virksomheder, der består af folk, som er proppet ind i standardstørrelse kasser i et organisationsdiagram, og begrænset af regler og KPI'er og alt muligt andet i, at gøre lige præcis det, som vi beordrer dem til at gøre. Er det sådan nogle organisationer, vi vil have? Eller det modsatte, vil vi have organisationer, hvor mennesker udvikler sig, hvor mennesker er begejstrede for det, de gør, hvor mennesker tør tage initiativer, og hvor mennesker trives? Det er nemlig lige det modsatte af det, jeg beskrev først. Og hvis man erkender, at det er det, Danmark har brug for, især i en kunstig intelligens-tid, så er det, at man skal starte med at rekruttere på en anden måde. Og der skal man rekruttere mennesker, der har usædvanlige kompetencer,
Man skal rekruttere mennesker, der allerede er i gang med andre ting. Og hvis man gør det gennem åben rekruttering, hvis man gør det, så vil vi opnå, at virksomhederne vil vinde, fordi deres konkurrencekraft stiger markant. Vi vil opnå, at kandidaterne eller ansøgerne meget hurtigere vil kunne finde det, som i virkeligheden passer godt til dem, og de vil blive gladere. Og vi vil frem for alt opnå, at et arbejdsmarked fungerer meget, meget bedre. Og det er der så kæmpestore fordele ved for alle parter, at det simpelthen bare er med at komme i gang. Simpelthen. Lars, tusind tak for, at du vil sætte tid af og deltage i vores podcast Open Talks. Tak fordi, at du har kørt os igennem, hvad åben rekruttering er, og tak for dine mange indsigter og gode pointer. Tusind tak. Velkommen, og nu glæder jeg mig bare til at se en hel masse virksomheder komme i gang med det her. Det er jeg sikker på, at vi får lov til. Tak skal du have.